Den lille prins, 13. kapitel. Den fjerde planet var forretningsmandens planet. Denne mand var så optaget, at han ikke engang så op, da den lille prins kom. Goddag, sagde den lille prins. Der cigaret er cigaretter gået ud. 2 og 3 og 5, 5 og 7 og 12, 12 og 3 og 15. Goddag. 15 og 7 og 22, 22 og 26 og 28. Har I tid til at tænde den igen? 26 og 5 og 31. Se så, det bliver altså 501.622.731. 500 millioner, var for noget? Hvad for noget? Er du der endnu? 501 millioner, det kan jeg ikke huske mere. Jeg har så forfærdigt travlt. Jeg er nemlig alvorsmand. Jeg spilder ikke min tid med snak. 2 og 5 7. 501 millioner, var for noget? sagde den lille præd, som aldrig sit liv havde lavet sig snyde for et svar, når han engang havde stillet sit spørgsmål. Forretningsmanden løftede hovedet. I de 74 år, jeg har boet her, er jeg kun blevet forstyrret tre gange. Første gang, det er nu 22 år siden, det var en Ollenborg, der dumpede ned her. Guden må vide, hvorfra. Den lavede et forfærdeligt spektakel, og jeg lavede fire fejl i en samtale. Anden gang, for 11 år siden, var det røgmatisme. Jeg får ingen motion. Jeg har ikke tid til at gå tur. Jeg er alvorsmand. Tredje gang. Det er nu. Hvor var det, jeg kom til? 501 millioner. Millioner var for noget. Forretningsmanden forstod, at der ikke var noget håb om fred. At disse små ting, som man samtidig ser på himlen. Fluer? Nej, nej, de små, der skinner. Bier da. Nej, nej. De små gyldne tingster, der får døen til at hengive sig til drømmerier. Men jeg er en alvorsmand. Jeg har ikke tid til at drømme. Nå, stjerner. Ja, netop. Stjerner. Og hvad skal du med 501 millioner stjerner? 501 millioner 622.731. Jeg tager det nemlig højtidligt. Jeg er meget nøjagtig. Og hvad skal du så med alle de stjerner? Hvad jeg skal med dem, Ja, ikke noget, jeg ejer dem. Ejer du stjernerne? Ja, men jeg har lige truffet en konge, der... Konger ejer ingenting. De hersker over. Det er noget helt andet. Og hvad er du så ud af at eje stjernerne? Det er jeg rig. Og hvad gavner det dig, er, du er rig? Så kan jeg købe flere stjerner, hvis der skulle findes nogen. Han tænker jo næsten ligesom den fulde mand, sagde den lille prins til sig selv. Hvordan kan man egentlig eje stjerner? Hvem skulle de ellers tilhøre? reposterede forretningsmanden gnævende. Det ved jeg ikke. Ingen vel? Så er der altså mine, for det er mig, der først har tænkt på det. Ja, er det nok? Ja, ja. Når du finder en diamant, der ikke tilhører nogen, så er det din. Finder du en ø, som ikke tilhører nogen, så er det din. Når du er den første, der, tager, der får en idé, tager du patent på den, og det er din. Og jeg er altså stjernerne, fordi der ikke er nogen før mig, der har tænkt på at eje dem. Det kan være rigtigt nok, sagde den lille prins. Men hvad bruger du dem til? Jeg forvalter dem. Jeg tæller dem om og om igen, sagde forretningsmanden. Det er svært, men jeg er jo alvorsmand. Den lille prins var endnu ikke tilfreds, Jamen, hvis jeg ejer et tørklæde, så kan jeg tage det om halsen og tage det med mig. Og hvis jeg ejer en blomst, kan jeg plukke den og tage den med mig. Men du kan ikke plukke dine stjerner. Nej, men jeg kan sætte det i banken. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg skriver op på et stykke papir, hvor mange stjerner jeg har. Og så låser jeg det stykke papir ned i en skuffe. Er det det hele? Det er nok. Det var morsomt, tænkte den lille prins. Det er ganske poetisk, men særlig alvorligt er det nu ikke. Den lille prinses forestilling om, hvad der var alvorligt, var meget forskellig fra de voksnes. Jamen, vedbliver han, jeg er en blomst, som jeg vander hver dag. Jeg ejer tre vulkaner, som jeg fejrer en gang om ugen. Jeg fejrer nemlig også den, der er udslugt. Man kan jo aldrig vide, det er til gavn for mine vulkaner, og det er til gang for min blomst, at jeg ejer dem. Men du er ikke til nogen gavn for dine stjerne. Forretningsmanden åbnede munden, men kunne ikke finde på noget at svare, og den lille prins løb sin vej. De voksne er nu bestemt meget mærkelige, sagde han til sig selv, da han drog videre ud i verden.